Dag. Jeg synes, det giver rigtig god mening at lade børn påtage sig det farligste arbejde. Man kan lade dem arbejde med kemikalier og farlige stoffer, som tøserne her. De bliver nok ikke så gamle. Man kan sende dem ned i minerne, som knægtene her. De er ikke så høje. Det er minegangene heller ikke, så det giver god mening. Jeg kan også bruge dem som mineryddere. Så har jeg et billede af en lille tøs her. Hvad kan hun være? 4-5 år, tror jeg. Men jo gammel nok til at arbejde. Så er der pigen her på en tøjfabrik. Hun sidder nok og syr dine jeans. Så det er fint nok. Det er jo kun børn. De har jo ikke noget ansvar. De har jo ikke nogen forsørgerpligt. Så det giver rigtig god mening. På den måde kan man også løse mange af verdens sult- og fattigdomsproblemer. Er du farvet nu? Så gem din farvelse, kære ven, til næste gang du køber varer fra lande, hvor du ikke aner, hvad der foregår. Ikke?